Er I klar? Okay, så er vi gang. Er jeg lykkes i challenge? Ja. Man laver en rigtig. Du er god til at være dårlig. Challenge, go! Okay, drenge, er I klar til en challenge? Ja. Og den her challenge kombinerer noget, jeg elsker virkelig meget, og så en helt fantastisk ting som danske æbler. Vi skal nemlig lave to mega ultra frøderen pizza, men der skal være æble på. Det er nemt. Hashtag nemt. Ja, ikke er nemt. Ja, okay. Så er I klar på det? Ja. Fedt, mand. Til gengæld, så skal du lave en mega dårlig pizza. Det bliver svært, tror jeg, for jeg er sådan rimelig god til det. Er I klar? Okay, så er vi gang. Challenge, go! Okay, jeg skal til at lave en dårlig pizza. Så jeg tænker, at jeg prøver bare at huske på alle de fejl, man kan gøre, når man laver pizza. Så det er noget med, at den kan blive alt for våd, at putte for meget tomatsovs på, og måske ikke putter den i ovnen med det samme. Og så den bare står og bliver sådan helt fuldstændig opløst i dejen, så det bliver bare sådan noget snask. Og så er der en anden ting, som jeg vil starte med, som jeg gør forkert, og det er, at hvis man tager og skærer tingene for tykke, så de ikke når at blive bagt ind i ovnen, det er altså også en rigtig. Så jeg tror, jeg vil lave sådan nogle rigtig store, tykke stykker blomkål. Nå, Johannes, hvad har du så tænkt dig på din pizza, ud over æble selvfølgelig? Jeg tænker, at jeg har puttet noget af mit tomatsauce på. Så har jeg noget mozzarella. Så tænker jeg, at noget bacon kunne være fedt. Ja. Hvad vil du gerne have på? Jeg laver en lidt mere voksen pizza med nogle svampe og så æble. Og så skal der noget skinke på. Den bliver så våd. Udover det, så tog jeg jo den der bund, som jeg egentlig havde ødelagt lidt, eller har gjort sådan var svær at rulle ud. Så den er blevet ikke særlig stor, og så har jeg ikke børstet melet af. Jeg har masser af mel under, som bliver super nederen, når den er bagt. Så nu skal den bare stå rigtig og trække, så den bliver rigtig gennemfugtig og klasset. Så måske jeg slægte sådan lidt oven på hinanden, så det slet ikke kan blive tilbredt. Ja, så er den sådan. Sådan der. Og så nu ved jeg bare, at de her grøntsager, de er nok meget rå. Så er der bare mega meget af det her cheddar her. Jeg starter med at putte noget creme fraiche på, og så laver jeg det, man kalder en hvid pizza. Som faktisk er en lidt anden form for pizza, fordi man ikke bruger tomatsovs. Nu skal vi lige have noget ost. Vi kører to forskellige slags ost, fordi jeg kunne ikke vælge. Nå, men der skal også noget skinke på, så den ikke bliver alt for kedelig. Så der kommer lige lidt skinke på her, og så er min pizza ellers færdig og skal i ovnen. Jeg tager den klassiske bare med normal tomatsovs, lidt mozzarella og lidt cheddar. Så skal vi have bacon på, så mangler jeg bare de sidste, som er æbler. Mine æbler, de bliver bagt med i ovnen. Og på min, der kommer de på efter. Nå, men vi se noget grimt. Nå, lige se det her monster. Og så har jeg prøvet at putte det på, men det glæder af. Altså jeres er til gengæld altså en ret pæn pizza. Men jo, det er bacon, æble, tomat ting. Ja. Og den hvide pizza. Du saltbager lige en gang oregano ned. Jeg kan godt lide det med, at du har prøvet at lave en hvid pizza. Det synes jeg altså er ret sejt. Jeg synes også, det er ret sejt, at den ene, der har I, altså der har du bagt æblerne, ikke? Jo. De med i ovnen. Og frisk æble. Ja. Det er altså ret tjekket, drenge. I behøver ikke at kommentere på. Altså, I må godt sige, hvad synes I, hvordan ser den ud? Ja, den er ikke bare. Grim. Ja. Det jeg har gjort, det er, jeg har skåret alt for tykt. Jeg har puttet masser af mel ned, og kan se, der er mel ned under bunden stadigvæk. Jeg er sikkert ikke engang bagt. Det er stadig sådan en. Ej, prøv at se her. Den er ikke helt drejet. Ej, det bliver. Kan jeg se, hvor meget dej det her er stadig? Kan jeg se det? Den kan bakke igennem. Ej, det glæder jeg til, hva'? Nej, det kan man ikke se. Sådan der. Sådan. Bare lige have det her helt smadret æg på. Det glæder jeg også til. Ej, sådan. Jeg vil sige, at sådan en pizza elsker så meget. Så det går en lille bit smule ondt i hjertet, ikke? Trist syn. Ja, husk at få det der dejlige tørre æg på. Det er rigtig vigtigt for den samlede oplevelse af den her pizza. Jeg ved ikke, om den er uspist. Det er tæt på uspist, tror jeg. Okay, er I klar? Ja. Og du er i gang. Altså. Og det er sygt melet.
Nej. Og det der mel nedenunder. Ja. Og så tørt. Hvad synes I? Er jeg lykkes i challenge? Ja. Man laver en rigtig. Du er god til at være dårlig. Okay. Det behøver vi ikke at spise mere af, vel? Nej. Ah. Hvad finder du så også med? Du tager den her. Ja, den hvide. Det er, man skal. Og det er med skinke og champignon. Yes. Åh, hvor sejt. Elsker du bare champignon? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor har du så på det på? Fordi jeg vil gerne have bonuspoint. Ah, okay. Det er sådan en voksen ting. Ja, det er voksen. Ja, hvor er det sejt. Ja, helt sikkert. Der er ikke noget tomatsovs, der er på i stedet for? Det er creme fraiche. Ah, hvor lækkert. Okay. Jeg kan vildt godt lide det der friske æble og så skinken. De smager der, de bare. Synes du ikke? Jo. De er virkelig gode sammen. Så er vi tilbage. Nu er det pizza igen. Så er den rang. Godt. Så er den her. Godt, Mads. Der har vi den klassiske pizzasauce. Ja. Mozzarella og cheddar. Så er der æbler og bacon, som er kommet med i ovnen. Så har jeg pyntet den med noget grønt pesto og noget rucola. Okay, jeg er altså klar til at smage den her. Okay. Ah, okay. Klart den bedste. Ja. Ej, den er virkelig god. Og der er æblerne, når de bliver bagt og bliver lidt søde. Ja. Sammen med bacon-smagen, ikke? Den har du altså ramt. Den smager virkelig godt. Okay. Bastian, hvad fornemmer bedst? Den er alle sammen. Den her, jeg også. Ja, det er også. Ja, du stemmer på din egen. På, altså ikke den her, vi laver en opskrift på, jo. Som alle kan få lov til at lave? Godt klar. Vi er klar til at lave, drenge. Sådan.